Så jeg kunne lige ringe her. Klokken er ved at være et nat. Yes, man kan nok ikke se mig så meget her. Jeg fik lukket det der fiskebådsspil ned. Som jeg sidder og roer med Deadly's Catch. Jeg har læst anmeldelser, og der er mange, rigtig mange negative, og der er buggy, og kranen ikke virker og alt muligt. Det er det samme problem, som jeg så der. Så, men så fik jeg da prøvet det spil. Det kører desværre ikke så godt på min computer. Men det tror jeg ikke nogen spil vil gøre. Jeg kan jo godt opgive at spille de der store, kæmpe spil, nye spil, ja. Jeg fandt sådan en lasagne her. Min mor med, jeg tror, hun har givet 10-12 kroner for den. Men jeg har taget to hakkebøffer op af fryseren. Så i stedet for at bare lave 400 gram flødekartofler på en gang, laver vi simpelthen bare halvdelen. Men så tager jeg to stykker kød op, fordi jeg har simpelthen så meget kød i fryseren. Min mor har tit taget noget med, så jeg laver jo ikke varm mad hver dag. Så der er rigtig meget kød. Flyt pølserne herop. Så her ligger der faktisk kun det kylling her. Jeg har sådan en køletask til at købe en masse billig øl. Det er de der kyllingpølser, jeg ikke sådan rigtig kan lide. Så ligger der alle mulige pølser her. Grillpølser til mit ravioli. Kyllingpølser, og den der kylling skal også lave. Og pomfritter her. Blå, hvis det er en rest pomfritter. De skal køle ned. Alligevel gør ikke noget, jeg står og roder lidt her. Lad os rykke de to parisertoast op her. Så er der også bare, der er rugbrød pålæg her. Alt smøren har jeg smidt ud. Jeg skal også spise noget af det der rugbrød. Kan godt bare tage en rugbrød op mere nu. Der ligger, nærmest 10 pakker rugbrød derinde, ja. Der er to skiver rugbrød tilbage her. Så lad os bare tage en pakke mere op. Men tiden går jo, så nu går der 2-3 måneder, så spiser det, så er der altså meget, der spises. Efter sådan et par måneder, så man lige spiser 30-40 stykker kød, så skrumper det ind, jo. Yes, det er sådan en lille nathapser her. Nathapser. Klokken er 1 nat. Jeg burde ligge i min seng nu. Og så Netflix gør jeg også lige om lidt. Så noget af lasagne her, det er brændende varmt. Man kan ikke bare lige spise det, når det kommer ud af ovnen. Salt på, og skal et glas koldt vand til, så jeg ikke brænder mig i munden. Yes. Så det bliver altså hurtigt halv to og to nat, når jeg sover, så. Det kan godt være, at jeg står op lidt før 9, men jeg sover altså også sent. Sover altså tit mellem 1 og 2 om natten. Så I talte, jeg vil godt tidligere op. Jeg vil godt op kl. 8. Hvis jeg sover kl. 8 og står op kl. kvart over 8 eller sådan noget. Kvart over 8, så er jeg sådan op fra over lidt over halv 9. Så er det lidt morgen, så jeg skal lige have, ja, det er bare en halv time, jeg skal stoppe tidligere. Det gider jeg ikke gøre nu. Det vil jeg gøre fra næste forår, vil jeg gøre det. Så lige at komme op klokken, i hvert fald før halv ni. Ja, det er sent at væk ud og sat til lidt i 9, så trykker jeg på slummerknappen 3-4 gange, så bliver den jo hurtigt.
rundt i kvart over 9. Og så endelig jeg sådan op og luftet ud og lige koblet op, så er klokken nærmest 9:30. Men på den anden side, så går dagen også hurtigt. Når man sådan først kommer op og lige kommer i gang med dagen, og klokken er 9:30 stykker, jamen så er der godt i gang med dagen. Yes, det er det her, man får mest penge for. Mest for sine penge, der købes noget lasagnefærdigret. Fordi der er skrevet pastaplader i og oksekød. De der andre billige færdigretter med ris og sådan noget. Men de begynder at putte grisekød, svinekød i alle deres lasagne. Det smager bedre med oksekød. Og det er for næsten de fleste lasagne, billige lasagne nu, det putter de grisekød i. Og derfor man kan få kilo lasagne for 30 kroner nogle gange. Det er også en billig ret, hvis man er en voksen og to små børn, ja. Så kan man lave en aftensmad for 30 kroner, så med et stykke brød til og vand. Nå, så en barn på 10 år kan man nok spise så med et stykke her, med et stykke brød til. Og et glas mælk til eller to. Men jeg spiser jo ikke sådan rigtig morgenmad. Så når jeg spiser det her, så spiser jeg ikke noget. Ja, måske før i morgen middag eller sådan. Det er fordi jeg står sent op plus. Jeg er så også lidt søvndrukken om morgenen, så jeg gider ikke at stå og lave mad om morgenen. Jeg har aldrig sådan rigtig spist morgenmad. Jeg har drukket kaffe og røget smøg. Men jeg kan sagtens spise sådan et rundstykke eller bolle om morgenen, kan jeg godt. Sagtens. Men det er fordi jeg spiser sent og sover sent, jo. Så jeg står ikke op og skal have en kæmpe portion havregryn lige kl. 8 om morgenen, jo. Yes, jeg spiser det her, så vil jeg lige se lige en halv times tid af det der Netflix. Så vil jeg sove. Jeg har faktisk ikke set Netflix i dag, det er også fint nok. Yes, lige ved at være 10 minutter, så skal vi have den over 10 minutter. Nej, jeg synes man sover bedre, når man lige får lidt mad i maven, inden man sover. Jeg skal jo ikke noget. Jeg kan bare slå væk ud fra og sove på kl. 11. Men så er det det, så rykker det hele så. Så kan jeg altså ikke sove næste nat. Det kan jeg så nok godt lige nu, fordi jeg har ikke sovet så specielt meget de sidste par uger der.
Jo, så lad os bare spise færdigt, så nåede det. Så det sidste. Den var ikke så varm igen, jo. Yes, det er jo ikke mange penge. 12 kroner for. Man får ikke meget for 12 kroner i dag. Men lad os lige oplukke det her. Klokken er 10:01 nat. Så vil jeg se lidt Netflix, og så lige gøre den her offentlig. Inden klokken 1:30 nat, så vil jeg lige se 20:30. Netflix, og så står jeg bare op i morgen, og så står du bare forfra i morgen. Yes, skal lige pusse næs. Lad os lige pusse briller, jeg skal lige se ting. Lad os lige vaske hænder også, så. Så er der altså lige 15 timer gaming video på vej. En 10 timers video, en på 2 og en på 3. Der er 15-16 timer dårlig gaming video på vej uden lyd på. Fordi gamesounden virker ikke på det der fiskespil. Yes. Men jeg skal så ikke have en ny gamercomputer på kredit. Jeg skal ikke til at betale 600-700 kroner om måneden. I 2 år, det gider jeg ikke mere. Så var jeg her, så har jeg bare vent. Men på den anden, der er jo meget, rigtig meget gamingvideo at kunne lave. Jeg tænker lige, at jeg gør det ikke lige nu. Måske til næste år, så foråret. Jeg kigger lige på det. Fordi der kommer til at ske en masse ting nu, synes jeg. Min bolig og mit boligselskab skal renoveres for nærmest en halv milliard. Alle beboere skal flytte og genhuses og sådan nogle ting. Jeg har 500 kroner mindre om måneden. Fordi min restskat for 2020 blev indregnet i min forskudsregistrering for 2022. Det er år 2022 næste år. Ja. Så har jeg 500 mindre måneder, og hvis nu lige pludselig min YouTube-penge stopper, jamen så har jeg 500 kroner mindre måneder. Så jeg har en lille smule penge ekstra for februar. 100 kroner ekstra for februar, og så for marts ekstra 200 igen, fordi det kamera jeg har i hånden her, det her. Så jeg har 300 kroner for marts. Så hvis mit kaskodik kan falde til 300 kroner, så kunne jeg have 600 kroner. Men lad os lige se, om jeg har de penge først. Og sådan se, hvad der sker også med det renovering og sådan noget der. Så jeg skal ikke til at binde mig op for 600-700 kroner om måneden i 2 år nu. Det gider vi ikke. Nu vil jeg gå i seng her. Jeg har downloadet et kæmpe gratis spil på 50 GB, der hedder... Ja, hvad hedder det? Digital Combat et eller andet. DCS 2.5. Kæmpe flot. Med nogle rigtig, rigtig dyre downloads til. Så den skal jeg også have kigget på. Nu vil jeg gå i seng.